Hvad snakker I om? Jeg har da holdt mit nytårsforsæt stram som en tromme! Jeg kan lide burger og soft ice. I må ikke dømme mig. I aften skal vi have den perfekte fest for at sikre os et godt nytår. Men for at gøre det, bliver vi nødt til at træne. Raven, forklar. Den perfekte nytårsfestlighed involverer 4 traditioner, vi må mestre. Skålen, nedtællingen, midnatskysset og så synge den der underlige sang, ingen kender teksten til. Jo, jeg har en hundeskål et sted. Hvad så? Ikke en hundeskål. En skål er, når man siger et par velvalgte ord om sine venner og fremtiden. Cyborg, en skål, tak. Jo, jeg vil gerne sige ord. I er folk. Skål! Helt håbløst! Starfire, en skål. Som vi siger på Tamaran. Gronk, gronk, whoops and pentnik. Meget smukt, men ikke dybt nok! Raven, en skål. Så til næste år dør vi måske. For dyster! Beast Boy, en skål. Må din hest ikke strænde på din sko, og djævlen ikke se dig i de kommende år? Hvad betyder det overhovedet? Vi går videre! Lad os træne nedtællingen. Hvem kan ikke tælle baglæns? Hvad? Er der noget, der hedder tælle baglæns? Du ved godt, Beastie. Man starter på 10 og fortsætter til 1. Nej, det vidste jeg ikke. Overhovedet ikke. Jeg kan dårligt nok tælle forlæns. Vores år er afhængig af det, Beast Boy. Fokusere! Okay, jeg prøver. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7. Det er ikke så svært. Det tog dig 10 sekunder at komme igennem 4 sekunder. Vi går videre. Næste punkt. Det perfekte midnatskys. Hvad er tusserne til? Til at tegne den perfekte mund på jeres hånd til kyssetræningen, selvfølgelig. Fortsæt bare. Ikke genert. Jeg elsker en pige med humoristisk sans. Du ser godt ud, du skatter. Og du er også en stang lækker ombre. Søde drømme. Fint overskæg, din lille hipster. Nej. Øjenvipperne er for lange. Vi skal ud. Tegn om. Ja, yeah, meget smuk. Er du snart færdig, makker? Jeg er klar til at kysse messe. Stille! Hun skal være helt perfekt. Ja, så. Sådan. Robin. Jeg tror, jeg kan vente helt til midnat. Selvfølgelig kan du ikke det. Men det skal du. Godt. Jeres kys skal være ømme og respektfulde. Men med nok passion til at tænde flammen til et langt liv sammen. Titans, kys! Jeg har ventet længe på dette øjeblik. Robin, hvad er det for en ækel lugt? Hvad? Nej. Jeg har spist fisk og løg til middag. Beklager, men jeg kan ikke kysse en med fiskeren. Nej, hvad tænkte jeg på? Hvorfor skal jeg altid spænde ben for mig selv? Jeg arbejder på det. Vi går videre.